Helløj. Denne her gang håber jeg ikke, der er sort skærm. Fordi... nej, ikke fordi... Wow. Jeg håber ikke, der er sort skærm. Kan I se, hvad det er? Kan I se, hvad det er? Det er nemlig Survival Games. Denne gang skal det gå en lille smule bedre. I hvert fald håber jeg. Håber ikke, det går lige så dårligt som sidst. Så bliver jeg det med KIA, er det, jeg gør. Ikke bliver det med KIA. Men vi ses i den game. Oh yeah. Oh yeah. Jeg er Gary ved siden af os. Og vi har Expo ved siden af os. Og der. Der er kisterne. Det er der, de er. Skal vi prøve en enkelt gang, for første gang nogensinde, at gå efter dem? Eller skal vi vende om? That's the question. Vent lidt. Ben Thore, han står der. Det er sgu da en fra Keepercraft eller sådan noget, ikke? Det er fandme sær. Det er det med sær. Men vi gør det. Vi tager ind til midten. Kom nu. Jeg kan ikke nå det. Fucking, det var noget lort det der. Altså hvis det går tre her foran. Det var den anden vej så. Nej, gå nu væk. Hvis du slår på mig, så bliver jeg fandme sur. Det er fedt, vi bare sådan går den fire ved siden af hinanden, uden at slå på hinanden. Det er god karma. Vi skal lige gøre den først, jo. Hey! Jeg slår ham fandme på mig, det er en fede ko. Hvad så, er det en fede ko? Så er der bare tre mod mig, hva? Så er det sådan, vi leger, hva? Det kan I måske fange mig. Så er det sådan, vi leger, hva? Der løber en til. Hvad er det min? Hallo? Dår? Kalling? Hallo, det snyd, når der er to mod mig. Fie luder. Gå væk med jer. Gå væk med jer. Åh! Flyset fucker. Det er bare noget lort, der. They can catch me. Min mus virker heller ikke ordentligt. Det er lidt irriterende. Det gør den ikke, det er nogle gange den ikke gør det. På min lortemus som er det her. Jeg vil også mega gerne have en ny. Men vi klarede det, gutter. Åh nej, så kommer en deroppe den over her. Bier drenge, vi klarede det. Vi klarede det. Men lige om lidt dør vi. Vi har ikke fået nogen kister. Og vi kommer ikke til at finde nogen kister lige forløbig. Der var sgu da en derude på den der ø. Sidst. Det er det gode ved, at vi har spillet den der bane en gang for. Oh my god. Der står nemlig iron der. What the fucking do? Det gemmer mig. Han har både vandet. Nå, hvad gør han? Hvad gør jeg? Der kommer en derhen også. Eller på den her vej. Han skal ikke se mig. Og ved du, jeg løber ikke efter ham. Jeg tror ikke, jeg løber hen på øen. Det er for risikabelt. Jeg kan bare finde en kiste, men så dør jeg bagefter sikkert. Men det er en god kiste. Og det er det aldrig, når det er mig, der finder dem.
Så lorte kister. Sådan. Så er vi på rette spor, siger Tær. Vi skal lige have noget liv, så jeg spiste den der også. Er vi på rette spor nu, drenge og piger? Nu vinder vi! Nu er det, vi vinder! Hvad er det? Nu synes jeg nok lige... Det var... Ja. Ved I hvad? Så ved vi det til næste gang. Det er en god kiste, men man skal fandme være hurtig. Og jeg skreg ikke som en lille pige. Wow. Nå. Sådan kan det jo gå. Der er stik andet at sige, at vi lige skal tjekke til Ben Thor. Han er jo for Gibbercraft, tror jeg nok det er. Der er en, der døde. Der er han sgu. Han er for Gibbo... Jeg er ret sikker på, at han er for Gibbocraft. Fuck, han har mange point, mand. Hvad sker der for det? Han er lidt bedre end mig. Så er der fight. Så er der fight. Kom så, Ben. Kom så. Kom så, Ben. Kom så. Kom så, Ben. Kom så. Nej, Ben, nu skal du lige passe på, når det er Iron Sværd. Nej, det er det. Nej, det er bare et Stine Sværd. Skyd på ham. Skyd på ham. Hvad er det for en posse? Hvad er det for en posse? Hvad er det for nogle posses? Fæld det der op. Så er der krig. Så er der del med krig. Ej, Ben. Nej, Ben. Nej. Godt, Ben. Se, hvis jeg ikke kan, så må den anden dansker skulle tage over. Iron Sword fik han. Så det er jo godt nok. Nu skal vi se, hvordan han klarer det nu. Det gider faktisk ikke. Vi skal gætte på en gulden vej. Okay, nej. Det gider vi ikke gætte på, fordi det var rimelig nemt. Og der var ingen mile som kreds. Der kommer en derinde. Kom så, Ben. Nak ham. Ja, kom nu. Kill that motherfucker. Kill that lagging piece of shit. Det kunne jeg udtale. Kom nu, Ben. Fuck, du er dårlig. Nej. Nej, han har også en mobil. Sådan, Ben. You got the power. Okay. Men det synes jeg bare skulle være det. Han sidder sikkert også op der lige nu, så han er rimelig god. Eller du ved, han er rimelig heldig, at han får en god rundt. Eller så er han bare god. Okay, han er bare god, han havde 2400 point. Så jeg gider slet ikke mere. Så nu farvel. Adios, skud.